Lykkegaard TV sender som bekendt her fra Bruxelles, men europapolitik er jo meget andet end netop Bruxelles, så det præger også videoopsamlingerne her. En vigtig del af det europapolitiske arbejde foregår faktisk hjemme. Blandt andet her i Venstres internationale regionale europaudvalg, hvor partirødderne bliver holdt orienteret om situationen i Bruxelles og omegn. Det er også her, at jeg lige nu høster kommentarer til mit udspil til et nyt EU-program, og hvor man diskuterer Venstres linje og europæiske tilhørsforhold. To gange om året, ja, der holder den liberale gruppe sine gruppemøder et andet sted end i Bruxelles. Og denne her omgang, ja, der er det altså her i San Sebastian i Baskerlandet. Og det er jo i Spanien, og situationen jo som bekendt er meget indviklet og meget følelsesladet. Så det har vi hørt en hel del om. Aktuelt politisk, ja, der viste sig paradoksalt nok lige præcis at være denne her uge, hvor det helt store foregik i Bruxelles, nemlig da man fik besøg af Facebooks Mark Zuckerberg. Oprindeligt var mødet med Mark Zuckerberg aftalt til at være en lukket forestilling, men det lykkedes i sidste øjeblik, på forslag fra os i den liberale gruppe, at få overtalt Facebook-stifteren til at acceptere webstreaming, så vi andre også kunne følge med. Og det blev helt som forventet en paradeforestilling, hvor tiden med vilje var så knap, at Zuckerberg ikke kunne nå, og formentlig heller ikke ville, svare på de mange skarpe spørgsmål, som blev stillet. Jeg lagde ikke fingrene imellem i min kritik. Der var ikke noget nyt, og faktisk var hele mødeformatet en skandale efter min bedste overbevisning. Altså jeg synes, han kom, han gav en undskyldning, det var fuldstændig forventeligt, men når det blev en hel masse helt konkrete spørgsmål til, hvordan han vil implementere den her lovgivning, som Europa er ved at få vedtaget nu, jamen så var der ikke nogen svar. Ja, Facebook-sagen dør ikke her. Der er nu lagt op til skriftlig besvarelse af de mange spørgsmål. For eksempel om Facebook har tænkt sig at overholde den nye europæiske datalov, blandt andet ved at give kompensation til de mange misbrugte databrugere. Og om man vil acceptere at lade sig undersøge af Margrethe Vestager eller andre myndigheder i spørgsmålet om monopolvirksomhed. Skarpe, skarpe spørgsmål. Afhængig af svarene vil vi fortsætte vores bestræbelser på at sikre os alle sammen mod misbrug af vores data. Vi har bidt os fast i bordkanten, som jeg vist har udtrykt det. Vi tales ved.